Hej og velkommen til. Jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad man skal have med til et dansk milsim, sådan helt grundlæggende. Alt herfra og opad vil være luksus, det er der selvfølgelig ikke noget i vejen for, men sådan det basic, man skal have med. Først noget at spise. Her kan man købe noget frysetørret mad, eller sådan en overlevelsesturmad, man kan købe forskellige steder på nettet. Man kan købe det i Spidersport og så videre. Det skal varmes. Det skal være et eller andet varmt i. Der kan man købe sådan et grydesæt fra et overskudslager for eksempel. Andre gryder sådan noget er lige så fine. Det behøver slet ikke være sådan noget. Men det er forholdsvis billigt at få. Til at varme det med, kan man starte helt simpelt med sådan en revsoks, kalder man det. Det er noget, der fungerer med sprittabletter. Rigtig billigt at købe. Igen i overskudslager. Så skal jeg nå til at tænde det med. Så skal man have noget vand med. Det behøver ikke være i en eller anden camelback eller sådan noget. Man kan snilt med at have det i nogle flasker. Der regner man med, at man skal i hvert fald som minimum have 2 liter med til at starte med. De fleste gange er der så ekstra vand at få. Det vil også fremgå af spillet, når det bliver lagt op. Så skal man have et par gode støvler. Støvler er noget af det mest vigtige. Noget ordentligt fodtøj. Så skal man selvfølgelig have nogle sokker, nogle gode sokker til. Så skal man selvfølgelig også have en uniform af en art. Det vil jeg ikke gå nærmere ind i, fordi det kommer helt an på, hvad man har lyst til. Om det skal være russisk eller NATO, eller hvad det skal være. Når det så bliver aften, når man skal til at sove, så skal man selvfølgelig have en sovepose. Sovepose selvfølgelig efter årstiden. Det her det er en eller anden militær sovepose, men altså en rød en er lige så god. Jeg vil foreslå sådan en overtræk til soveposen. Det er ikke død og pine nødvendigt, men det er rigtig rart at have. Og man skal have noget at ligge på. Liggeunderlag. Og så det ligger her i en teltflage. Jeg mener klart, at en teltflage er foretræk i forhold til et telt. Det vejer længe ikke så meget og rigtig hurtigt slået op, så hellere en teltflage end en telt. De får så også billige i overskudslager. Ellers så kan en præsending fra Harald Nyborg være lige så god. Til at slå det op, så skal man have nogle elastikker. Eller noget snor og nogle dukker til. En lygte. Det foretrækker en rød lygte, men en hvid en, så går det altså også. Om det så er en cykellygte eller hvad det er, lige meget. Skulle det komme bag på en, så er WC-papir rigtig rart at have med. En affaldspose til alle ens kriserier. Få det ryddet op og få hjem igen. Et kort. Det bliver næsten altid enten så bliver det udleveret, eller også så fremgår det af spiloplægget, om man selv skal printe ud. Og så en plastiklomme med det. Til sikkerhed, så skal man have en dødmandsmarkering. En eller anden form for fluorescerende stof, eller noget, som man kan se, at man er blevet ramt. Og nogle skydebriller. Af en eller anden art. Så skal man have et andet at bære det i. Det her det er et chestbrick. Rigtig billigt. Man gør alt det, hvad det skal. Der er gode store lommer i, så man kan have noget vand med. Man kan have nogle magasiner med. Og en brystlomme her til, der man ellers skal have kort og så videre dernede i.
Og en form for rygsæk til at have alt den grej i. Det er selvfølgelig en fordel, at den ikke er i skrigende farve og sådan noget. Så kan man få et overtræk til den. En mere neutral farve. Så går det hele. Skal selvfølgelig have noget at skyde med, men det er jeg rimelig sikker på, at du har styr på. Og skulle du ikke have det, så ellers næsten lige meget, hvad det kan. Det er sgu ikke vigtigt. Det er mere vigtigt, at du får noget at spise, og du kan sove ordentligt. Det er min holdning til, hvad man skal have med, og det er mange andre, der har andre holdninger. Og det er meningen, at det skal være helt basic forklaring på, hvad man skal have. Når jeg er afsted, så har jeg meget mere med. Så går der mere luksus i den, og mere fancy grej og sådan noget. Til at starte med, så er det her rigtig fint. Jeg håber, du kan bruge det. Har man andre forslag til det, hvad det skulle være, så kommenter gerne. Det var alt herfra. Tak skal du have.